No. It's on here. Yeah. Bella. Yeah.
Det er jo stadigvæk det, der har ligget der siden november, men det har ligget nede på jordbunden med flere lag ovenover, og så det ikke tager ud. Det kan da bruges. Om for dem, der har stået inde og, og blivet helt tørre. Og så er der også godt en stamme på den ene af dem, så det kan være, der er lidt kraftigt. Det ser da ud til, at de kan lide det. Ja.
Have det hele. Pumpkin seeds. Hej så. Hej så. Yeah.
Ja. Ja. Hey, Luna.